har du ikke et billede? Jeg tager ikke billeder, jeg optager. Det skal du heller ikke. Ja. Lad være med at kaste med mine ting. Hvad laver du? Godt, Johan. Må lige se, hvor pervers de er. Det er så det Johans røv der. Og det er Søren. Jeg er ikke pervers. Fjernsyn kysser. Hey, ikke kaste mig, jeg optager bare. Ja, det skal du ikke. Jeg vil se film. Nej, du skal lade sove på slik, Jørgen. Kan I ikke rykke lidt tættere på? Her har jeg ikke begge to i billedet. Det skulle lige meget. Nej. Det burde være film. Kom an. Det er flot, Johan. Bitch. Fuck, du griner. Hvad siger du, hvis du lægger det ud på YouTube, vi godt sidder derhjemme? Ja, ja. Det kunne vi grine. Nej, det kunne jeg ikke. Åh, det er slemt. Det er fordi, Søren han knip mig. Jeg ved mig. Jeg har der for at voldtage mig. Ikke filme. Film mig heller ikke. Det er sådan, du gør. Det gør det ondt, så. Så får du flere i sengen. Smadrer rødt i luft. Johan, du puster fandme helt. Hvorfor er det min pude, bruger? Fordi det er stress, Morten. Fordi du filmer. Hey. I skal ikke kaste det på mig. Godt det der. Få i vandet en Playstation. Ja, okay. Ja, vi skal også lære mikrofonen væk. Ja, stik. Ja, det er med at ødelægge mine ting. Prøv at se min panda. Du er dum. Ja, det er jo skidt. Ej, jeg skal ikke filme det der. Det gør jeg heller ikke. Prøv lige at se, er det ikke pragtbart? Vi leger. Det skal. Hvad? Det skal lige ned i byen. Ja. Okay, så stop. Okay, har vi fred nu? Ja. Okay, så